Oh, hi. So, lieber, was kann das sein? Er du Bell? Ja, du Kan du sige Bell? Ja. Kan du sige mormor? Mormor. Kan du sige farfar? Papa. Susi? Titi. Titi. Susi. Susi. Kan du sige Susi? Tutti. Kato. Tutti. Nej, Kato. Gutti. Kan du sige far? Far. Kan du sige mor? Mor. Ja, mor. Kan du sige mamma igen? Ja, kan du sige mamma? Mamma. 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 Ja, kan du sætte dig ned igen? Sæt dig ned på bølgen også.